tilbage til Solkanalen. I dag skal jeg snakke om, hvad for nogle videoer jeg skal lave i fremtiden. Eller ikke tilbage, men frem. Sådan man kan sige sådan. Og hvis jeg kigger deroppe, nogle gange, eller her, eller ja, en de vej der, eller hernede, så at jeg lige skal vende mig til at kigge ind i den der prik derinde. Ja, og det skal man gøre. Men yes, for det første god påske. Og vi må gøre god påske. Ja. For det første vil jeg lige vise her nogle påskeæg, og der er lidt sådan baggrundsstøj i baggrunden, fordi min mor er ved at lave natmad til os. Og så er der også tv, og jeg kommer lige til at kigge op. Og yes, jeg skal til at vise de æg, jeg har lavet til påskefrokost i dag. Yes. Ja, bakken det er bare sådan en normal æggebak. Sådan ved en høns på. For det første, så lavede jeg det her æg, og bam, så kommer der det her. Og det synes jeg bare er voldpænt. Og nu kommer jeg til at kigge direkte sådan op. Ja. Det er bare voldpænt med det her lysegrøde noget, og så kommer der bare det her. Sådan lidt underligt. Og så lavede jeg det her med sådan lidt små prikker. Så lavede jeg det her. Ja, og så lavede jeg det her mærkelige, sådan lidt kunstnerligt. Jeg går ind og google, hvad der sådan er gået på. Jo, faktisk lidt. Og jeg glæder til de videoer, jeg skal lave i den der tid, hvor jeg har en kanal i noget tid. Sådan lidt mere tid. For det første, så skal jeg lave en viser mig og min BFF's trøje, og min BFF, det er Emma Lykhov fra min klasse. 3. B på skole her. Og ja, vi skal have lavet en trøje, og måske en sang, fordi jeg snakkede sådan lidt med min far om, at vi skulle have lavet en trøje, så ja, det kommer vi på. Eller ja, vi skal have lavet en trøje, og så skal vi måske have lavet en sang. Ja, jeg sagde lige forkert, undskyld. Det var ikke lige undskyld. I behøver ikke skrive grimt noget, du skal forkert sådan. Men ja, nu kan jeg selv se, at jeg har sagt forkert. Yes. Så skal jeg lave en skader-video. Hvor min læsning kører. Sorry. Ej, hallo, nu går det fandme stoppe. Ja. Og så skal jeg lave en ny intro-video. Så ja. Og hvis den ikke kommer ud, så skal jeg lave en Der Freja-video. Ja. Og nu kigger jeg op igen. Undskyld. Hvis I kan tælle, hvor mange gange jeg kiggede op, så skriv lige ned i kommentaren. Ja. Ja. Og så skal jeg måske lave en eller anden blog, eller et eller andet vlog. Og så skal jeg lave en ud- og cykelvideo. Jeg ved det ikke. Og så skal jeg, hvad skal jeg lave? Jeg skrev den ned på en seddel et eller andet sted, men jeg kan bare ikke huske, hvad den seddel er. Men jeg tænke. Og så skal jeg lave en tegnevideo igen, som I også kan gå ind og tjekke ud. Efter jeg har set den her video, eller nu er jeg sådan set ligeglad, bare for nogle views eller et eller andet. Ej, det er det eneste, jeg tænker på, men yeah. Men jeg ved godt, den her video kan blive så lang, men altså. Vi ses bare i næste video. Husk at like og subscribe og abonner og tryk på klokken for at få solen til at skinne. Så vi ses egentlig bare i næste video.